Jeg hedder Camilla Gisse, og jeg er director for vores Academic Activities her i Else København. Denne weekend så har vi vores national generalforsamling, også kaldet National Council Meeting, hvor vi diskuterer nogle vedtægtsændringer i vores nationale bestyrelse, Else Danmark. Lørdag den bruger vi på at diskutere de her forskellige forslag, som er indkommet til vores vedtægter. Og så om aftenen så spiser vi sammen og hygger, og det er virkelig rigtig fedt socialt. Men der er også rigtig meget farligt indhold, og man lærer rigtig meget om, hvordan det er at være en bestyrelse. Søndag den bruger vi så på vores generalforsamling, hvor vi stemmer nye bestyrelser ind, og vi stemmer om de her indkommende forslag. Det er super fedt og lærerigt at være med i sådan her NCM, og ja, vi får bare den første weekend.